Kan man klare heists 2? Det kan man godt. De er bare ikke sådan forfærdeligt nemme som sådan. Ej, det er også fedt, der er udfordring i det jo. Det er egentlig den her vej, at de kan køre imens. Cancel Doomsday heist. Hvorfor ikke kan det? Nå, det skal vi bytte plads? Ah, nej, jeg kører nu. Det er fint, det er fint. Fordi det der med at kigge på mobil og køre samtidig, det er jo... Det er faktisk meget farligt, det er det. Det er jo ikke lovligt. Nej, det er det ikke. Vi går meget op i loven her. Ja, det gør vi. Altså, siger du, at brage ind i den der. Bare kører vi så. Ja, det er hvad der sker. Det er uheldigt. Der var også lige en hæ... Hvorfor har jeg politi efter mig nu? Hvad er du gjort? Havde jeg det i forvejen? Det havde jeg i forvejen. Ja. Okay. Ja, plus du også lige braget ind i en side fra siden. Ja, det er jo hvad der sker. Men, kører ned der bare flyve ud over? Nej, det er faktisk en dårlig idé. Det, ja, det kan jeg allerede se. Det kommer du ikke videre fra, det der. Det gør jeg faktisk ikke. Lige skal redde bilen. Sådan det er. Det er sgu også lidt sniper i det spil, ikke? Det er, når man gerne vil ramme hovedet. Det er sgu... Allerede. Ej, oh. Ja, den bil sætter jeg mig ikke ind i, den der. Hvad er der galt med den her? Den er da fantastisk, den her løs. Jeg ved ikke, om du har set fronten, men bare ved at kigge på bagsiden, vil jeg så sige. Der mangler ligesom et... Der mangler bare halvdelen af fordelen, what the fuck. Men skudbutik! Jeg parkerer lige her. Dumme mig. Ja, han død. Oh, shit. Jeg er død. Er du død? Jeg kører helt ind i butikken, våbenhandleren der med en bil. Det er ligesom om, jeg kører lidt langsomt efter, du kom på. Ja, lidt. Jeg er sgu lidt tyk af. Jeg decliner dit offer. Wow. Det er ellers noget af et tilbud. Det vil jeg godt indrømme. Det er gratis. Velkommen til. Men kan jeg skyde folk hernede? Nej, det kan du ikke. Men ham der, han står med et våben jo. Jamen det er for han er min... Jeg tror ikke... Jo, det ved det, men... Nej, det kan man ikke. Man kan... Nej. Pokeball! Ja, det er sådan mit crew-logo. Det var noget, jeg fandt på nettet. Det er sådan en kanon. Og så kan man bruge... En halv million, tror jeg, det koster at bruge et skud. Det er volddyrt. Og så kan man sådan, sende sådan en missil ned i hovedet på en anden, hvis der er en, man hader på serveren eller sådan noget. Så kan man lige smadre arm og ødelægge hans liv. Hvis der var en, der gjorde det på mig, og hvis det koster en halv million, så ville jeg tænke sådan... Altså, du tabte alligevel. Du ja, præcis. Men det er sådan Donald Trump her. Han står og kigger lige nu. Det er det faktisk. Vi skal skaffe... Okay, det er en af dem her, der er lidt svære. Det finder vi ud af. Vi skal skaffe noget equipment. Men prøv at se den her bil. Ja, jeg tror ikke, at du kan... Tror du høre den? Ja, den siger ikke meget. Den siger ingen skid, mand. Ja, jeg tror ikke, du kan bare sådan stjæle den. Det tror jeg ikke, man kan. Altså, man kunne jo bare lige gøre sådan her, tænker jeg. Kunne du lige lade mig skyde igen? Skyde igen, mand? Vi har ikke engang skudt. Og du er med også? Okay. Ja, men jeg tror, det er fordi, de er ikke tilfredse med, at vi lige har stjålet en ambulance. Jeg kan også godt forstå dem. Men det er ikke lidt voldsomt, at man bare nakke folk, tænker jeg. Det kunne vi aldrig finde på. Altså, reglen er, at man skyder vel først, når man selv er blevet ramt, ikke? Jo. Det er lidt det der, man skal ikke starte, man skal ikke være den første, der skal... Nej. Du kan slå ikke. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Det samme med en pistol. Ja. Vent til du bliver ramt af et skud. Det er reglen. Så prøv det her. Tripklubben. Hej. Der kan vi lige... Hey, Monica, hey, lige til lidt senere, her. Jeg ringer lige til Lester der. Åh. Han begyndte at køre, gjorde han ikke? Jo, jeg tror han skulle ud. Men så, man skal altid holde fra ambulancen. Det er timing, mand. Sådan der, nu tager vi lige sirener på. Man skal altid... Nu skal man holde fra ambulancen. Ja, nu skal man. Det var jo din fejl, du ikke havde sirenen. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er ret fedt, at de bare sådan... kan se side. Hvad så, hvis vi gør sådan her? Og starter igen. Og stopper. Og starter. Okay, det er måske også bare træls at sidde og trykke hele tiden. Stjæle de der flyvende biler, som de kan ikke flyve endnu, men det kan de på et tidspunkt. Jeg tror, vi skal stjæle 4. Og så control for at køre bag. Og shift for at køre noget. Og ikke køre i træerne. Dumme træer. Du kan godt flyve over, altså bare flyve direkte mod prikken, du kan ikke følge vejen. Fordi den viser en vej, men vi skal bare flyve over. Nej, selvfølgelig. Det er lidt Why hurtigere. Stupid, huh? Ja, det ved jeg sgu heller ikke. Og så højre klikker du bare, så skyder den. Ej, går den ikke? Prøv igen. Og han døde om det. Det er sådan lidt ligesom om, at jeg har startet en krig. Ja! Hov, hallo.
Jeg har fundet nøglen. Thank you. Jeg går lige over, jeg gør den her nøgle her, og vi nakker lige alle på vejen, fordi... Jeg vil gerne lige lade være med at skyde. Det er sjovt. Ja. Hvor er han den her med? Og der. Han havde en meget lys stemme om det. Sådan. Veldig really nice. Og så fortsætter du, og så siger du ind i garagen. Jeg tror måske, der er fire biler, så vi skal sådan stjæle dem to gange. Men i garagen? Ja, men de kan ikke flyve endnu. Og deres folk er en for satan. Det var jeg ikke glad for. Det har jeg ikke glemt. Jeg kan not enter garage. Husk. Okay, ja, der er fire biler, så vi skal stjæle to hver. Hvad står der på din nummerplade? Køreplade, skal det være? D2. Okay, jamen, jeg har D1. Oh. China number one. Yes. Open up. Thank you. Der var meget nede i bakke, det var ikke lige klar. Oh shit. Oh nej. Jo, jeg lavede den skide godt. Det var den første. Og du tager den hurtige vej ud, skide godt. Det skal man. Ja, det er rigtigt. Og den er overhovedet ikke hurtigere. Nej, for det ser... Eller ud var den hurtigere, kan man sige. Ja, det er rigtigt, men jeg kommer også hurtigere ind i garagen. Min er shiny. Og du chrome? Ja, det er. Åh, oh, shit. Så er der race. I will fuck your shine up. Oh, shit. Åh, oh, shit. Der udnytter jeg lige trafikken til min fordel. Jeg giver lidt forspring. Okay, der. Tak. Det kan godt være, det var dumt. Det her. Åh, ej. Jeg gør det samme. Perfekt. Det var lidt... Jeg blev grebet af den der nede. Jeg tror måske... Hvis jeg ikke lige får godt ved svinget her. Så tror jeg, er Gucci. Og det... Der også dør jeg. Fuck! Nej, det var en... Nej! Der er det lige... Ding som... Ej! Jeg troede, vi skulle dreje tidligere. Så jeg lavede også noget pis. Nej! Hvorfor er det der skilt der så? Ja, det var det, jeg kørte ind. Du. Skal han lige bakke i mål? Tør... Nej, der var tre! Fuck! Nej! Jamen, jeg er på afvej. Jeg prøvede at tage den ind over... Jeg sad fast. Sådan der. Ja, yes. Okay, du vil lige... Hvis du havde taget den anden vej, så tror du overhælde mig. Jeg sad fast i to træer. Men hvad skal vi nu? Nå, vi skal bare blive dernede. Ja, jeg starter lige sådan en anden ind. Nu skal vi have fat i en eller anden helikopter. Jeg skal lige genveje op. Jeg ved ikke, hvor meget genveje der var. Åh. Nå, wow. Brækker du bare penge? Nej! Hvad han sagde? Nej. Om vi godt vidste, der var en elevator. Det vidste jeg ikke. Wow. Boba himme. Kunne godt sagt noget før. Jeg kom rimelig... Okay. Okay, jeg tog lige rigtig mange etager rimelig hurtigt. Okay, hvad skal vi her? Vi skal... Hvad skal jeg her? Jeg skal downloade et eller andet her. Så skal vi... Hvor er... Okay, den er ikke her. Okay. Nu ved I, hvor den er henne. Nu skal vi ned igen. Okay, der er folk her. What? Det er det, der havde jeg. Hvad er det? Det er du også bare løbet ned ad trapperne igen? Ja, den gad ikke... Ej, du var en rigtig så rigtig kad ud det. Okay, men, jeg klarer det. Det er smart. Jeg spawnede noget. Det er faktisk ret smart, det her. Det er 100% kalkuleret. Jeg tog bare elevatoren ned. Ja, det var måske også smart, faktisk. Skal vi begge to flyve helikopter? Ja, jeg tror, vi skal flyve den sammen. Okay, godt nok. Jeg kan ikke finde ud af at flyve. Du ved ikke, om du vil. Så vi lige gør sådan her, og lige skyder folk lidt her. Lige kører ham her lidt over, og det er alt sammen, det tror jeg alt sammen. Okay. Jeg går ikke ind den første i hvert fald. Okay, så gør jeg det. Jeg går lige, når jeg skal flyve, så jeg går lige sådan en controller op her. Hvad hvis jeg hopper ud af den her nu? Så sker der egentlig ingenting. Ja, det er det, du gør. Du får en faldskærm, bare det, som du klarer dig. Stille og roligt. Ja, smuk landing. Det synes jeg faktisk. Og så bliver den bare teleporteret sådan ind i midten. Det er skide godt. Kæft, du er egentlig flot nu, Fie, det der. Det der lyserøde skæg, det står rigtig godt til alt andet. Oh, smooth. Smooth, skide godt. Smooth. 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 Det var smooth, det der. Det der, det var ikke så smooth. Kønne, han smoother i... Jeg er mega smooth. GTA. Jeg leger muligvis med en kvindes liv her. Det er måske voldsomt. Ej, undskyld. Undskyld. Jeg tror, hun er død. Det er også, hun er til. Jeg kommer og pikker hende op. Ej, det er voldsomt. Det er voldsomt. Undskyld. Kønne, er du den profil egentlig? Nej, det er jeg ikke. Ved du, hvad det er? Jeg ved faktisk ikke lige, hvad det er. Det er, når man tænder på træer.
Det er et træ. Så er det en anden snak, hva'? Det er faktisk... Altså... Hvor er det, at den først laver cinematikken, når jeg er gået... Når du har været? Cinematikken, det er... Jeg skulle ind i det der ting der. Ja. Så gik jeg op ad trapperne, og så kom der sådan en cinematic, fordi jeg skulle gå ind i bygningen, men så startede den cinematic ned fra trapperne, så jeg gik op ad trapperne. Åh, ja, ja. Det er måske helt optimalt heller. Altså, jeg er sådan en skudsikker bil her. Det er faktisk meget nemt, når der er bare en masse slags skud for mig, hvis jeg går. Men vinduerne, de er så meget smalle. Sådan. Yes. Og så skal jeg lige have den her kasse her. Så vil jeg en kasse med en kuffert. Og hit 8. Parkerer lige en helikopter her. Øj, men skal... Det er ikke så godt det der. Jo. Jo, smukt. Jo. Jo, sådan der. Wait! Jeg er død. De kom bagfra. Det havde jeg ikke set. Ah, det er uheldigt. Okay, men du har et liv mere. Jeg holder... Det er selvfølgelig uheldigt. De kan godt skade ret meget. Jeg tror ikke, jeg skal klare så meget. Jeg ved ikke, hvor meget du skal klare. Jeg er herovre. Jeg ved ikke, om... Kan jeg skyde folk, eller skal jeg bare tage... Jo, jeg skal lige nakke nogen igen. Okay. Wait, min bil er væk. Okay, nu bliver det lidt sværere. Okay, nu er det også lidt sværere for mig, for det nu... Okay! Okay, så står den på 99 complete i fucking lang tid. Oh shit! What? Hvad? Spawner han lige ved siden af dig, eller hvad? Han stod fucking og skød på mig, mens jeg... Nå, ja, det er sådan... Ja, det er en bug. Det er lidt især, når det sker. Sådan der. Hjælper lidt i hvert fald. Go. Get du det, chopper! Go. Jeg skår på den anden side, tror jeg. Ja. Godt, det er godt, du ikke lavede en ko, hva'? Skide godt. Lad os spille med det her med ham. Jeg er ret sikker på, at han løb ind i vingen. Altså den der bagpropeller døde. Er det dumt? Ja, det er det. Hvad vil du helst være? En kop eller et krus? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål, du stiller det, synes jeg. Det ved jeg faktisk ikke. Det er simpelthen så godt spørgsmål, du ikke lige kunne svare på. Jamen, ja, det er sådan et meget mærkeligt spørgsmål, men det er et godt spørgsmål stadig. Et krus, tror jeg. Ja. Så jeg rumme lidt mere, tænker jeg. Okay, hvor var jeg lige skudt med at lande, inden vi har politiet væk. Vi skal lige... Så har vi nu. Det har vi nu. Okay, skide godt. Jeg vil være grøn. Jeg vil være noget andet. Jeg kan ikke komme i det samme tøj. Jeg kan godt lide hatten til den der, jeg har nu, ikke? Ja. Jeg kan godt lide jakken til den der. Kunne man ikke kombinere de to? Det er din bil, den røde der. Det er sgu. Det er også en sort. Den plejer at stå her altid. Nå, du vil ikke med her? Okay. Nej. Okay. Du skulle måske have været med mig alligevel. Der er en, der kører mig over og bare kører mig afsted. What the fuck? Jeg venter herover. Yes. Jeg har taget den lille af. Du kan få den der grå ind, du har lavet. Jeg kom til at trykke F, mens jeg kørte. Altså, man kan ikke sige, du kom langt. Jeg skal lige være varm nu her. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Har du kørt halvdelen? Jeg ved ikke, hvordan det kunne tage mig så længe. Så kan du køre halvvejs endnu. Nej, det har jeg ikke. Det er jeg ingen tvivl om. Hvordan kan du kaste sig ind i min bil? What the fuck? Er det en udmærket bil, den der? Det kan jeg også. Det er sikkert en Ufi Classic, det der. Ja, lidt. Du kan se på kortet, der er sådan nogle... Ja? Det er nogle biler med folk i. Hvad for nogle tager du? Jeg tager B og D, tænker jeg. Okay. A er fucking langt væk. Jamen, så tager den til sidst. Nej, det tager jeg bare først. Jeg krammer den her vogn her. Det er nemlig den nemmeste måde at hacke den på, så kan de ikke skyde mig. Oh shit. Lige lad være med det der. Tak. Mange tak. Ja. Hvorfor er det så kortet væk? Så bliver man lige nødt til at sætte GPS'en til igen. Det er fordi de bevæger sig. De står ikke stille. Og hvad skal jeg så efter, jeg har hacket dem? Når den er på 100%, så skal du have missilerne frem og så lige skyde den der vogn der. Nå, men jeg har taget den ud. Okay. Har du allerede klaret 2? Ja. Jeg har prøvet det før, jeg er jo erfaren. Ikke skyd, jeg har ikke gjort noget endnu. Og så alligevel ikke? Jeg er jo lidt... Det er rigtigt. Men jeg er stadig lidt voldsomt, at jeg begynder at nakke mig, synes jeg. Jeg vil dræbe den. Okay, så skyder du bare den der. Wait, what? Du vil springe til luften, er du ikke? Sådan der.
Men jeg må vel gerne skyde ham der, må jeg ikke det? Ham chaufføren? Eller jo, jo, det må du godt. Men du skal ikke med en missil, for så springer du hele båden. Ja, den havde jeg regnet. Ja, det var godt. Bare lige sådan. Skulle lige være sikker. Ja, jo, det kan måske godt være, det er jo en mulighed egentlig. Det er faktisk, jeg har aldrig tænkt på det, men det er faktisk en rigtig god idé. Og nu er det flat. Ja, der er faktisk to mere i båden, men jeg har skudt den ene af dem. Den ene, den anden, han hoppede ud. Det gad han ikke. Kan ikke bare dræbe alle i båden, og så bare destroy den bag? Jo, hov. Missiler. Arbej. Så. Det var nummer par to. Så er der nummer tre. Hvad er nummer tre? Det kan du se på kortet. Der er du faktisk over, er du ikke? Jo, jeg fløj bare ind på lufthavnen, for jeg tænkte, det er sjovt. Ja, det er faktisk det, du skal gøre. Jeg skal lige, der er en lille omvej for mig. Oh shit. Jeg tror, det er hurtigere at hoppe, men jeg tror ikke, man har bedre kontrol over det. Nej. Det har man ikke, kan jeg se. Nej, det er ikke så godt. Oh. Vi skal ind i rangen for den her også. Hvordan man fløj? Control. Ja. Den er kun på 8% nu. Okay, man skal ikke stå på vingen. Det er fucker. Tror du, det går hurtigt, hvis jeg også er inde? Jeg ved det faktisk ikke. Du kan prøve. Det er inde i range nu. Nej, det er samme her sted. Men der kommer nogle helikopter, som du kan se på mappet også. Jeg er ikke tæt nok på. Nej. Oh, der. Den rammer mig. Den rammer mig heller ikke lige nu alligevel, så det er fint. Nice. Nu kommer der en helikopter mere. Jeg tror bare, der kommer sådan en af gangen, så hvis du ikke skyder den der, så kommer der jo ikke flere. 90, 96, 97, 98, 99, 100. Jeg vil prøve at skyde flyet. Det skal du nemlig nu. Oh. Den skal bare dø. Den skal have lidt mange skud, tror jeg. Okay, det er ikke så galt. Så skal vi ned med... Keep shooting! Hvor er... Den er død nu, Fie. Keep shooting! Den er død. Hvor er den sidste helikopter? Den er helt dernede. Og her får man ikke politi efter sig. Det skal lige udnyttes. Pow! Kom i politiet? Nej, ikke sådan her. Jeg har lige kørt på brevet lige over. Det er jo hvad der sker. Det vil da gøre det lidt sværere igen. Altså sådan. Ja, nemt. Ja, det er rigtigt. Ah! hvor er du hen? Nå der, hej! Hej. I have strong bomb. Men. Hvor der var den? Skal vi bare gå af? Jeg tror måske, jeg skal... Ja, vi skal lige have lidt længere. Hvorfor? Min stoppede. Nå, okay, men skal sidde i den. Ja, vi skal være ind i den, okay. Og du skal lige køre lidt længere frem. Sådan der. Lige der. What the fuck? Det er det, der giver forskel. Vi skal flyve derover nu, for det kan godt være, jeg lige skal tage den så. Det kan godt være, at du skal først ind i den her helikopter der. Spændt om jeg kan lande præcis på det tag der, det ved jeg ikke, om jeg kan. Det ligner sådan en vandstråle at skyde ud. Det er nogle... Jeg tror, det er sådan nogle vandstråle, der går rigtig, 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 rigtig ondt. Selvfølgelig kan du lande på den her gyne. Shit. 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 Jo. Smukt. Skal de lige væk med den her? Så. Use the ladder to get down. Det skal jeg nok selv bestemme. Skal jeg på med hovedspring? Det går ondt. Du kan se på kortet, at de har de der... Hvad fanden skete der? Kønne! Jeg begyndte at skyde eller sådan noget. Der stod kønne altered security. Hvad fanden gør jeg? Kan jeg se ham? Det fejlede vi. Nej, det gør vi ikke. Skide godt. Ja, der er to. Du skal skyde begge. Okay, du... Okay! Du er on fire, simpelthen. Ja. Og du nakker begge to. Okay. Du er jo faktisk et bæst. De fik så et spray down, fordi jeg kom til at gå lidt for langt ud. Okay. Det er fint. Jeg tager ham til højre. Du tager den forreste. Ja. Nice. Der er to igen, og der er også et kamera. Tager du jeg ham? Jeg har slet ikke skudt nogen af kameraen. Tager du ham til højre? Jeg tager ham til højre. Du tog ham til... Okay, skide godt. Ja. Okay. Du er sgu hurtig, det er du. Vent til han ser mig. Hej. Skide godt. Så er vi inde. Og der er også folk her. Jeg ved ikke, om man bliver opdaget her. Altså bare nak alle, du ser. Jeg ved ikke, om man går... Det er lige mig, det her.
Ah, der. Der kommer nogen længere ned også. De popper sådan lidt op løbende på kortet. Den finder der. Og den der. Nå, okay, du står overhovedet ikke ved med mig. Står på væggen. Det ser mærkeligt ud. Okay. Vent. Det er noget med, at der er sådan nogle tråde. Kan det passe? Og så skal du få dem til at passe. Og den der. Prøver at gøre sådan her. Der er kun to forfejlede connections. Så er det jo nemt. Så er det sådan der. Og så tester vi lige. Den er rigtig, den der. Okay. Der er nok nogen nede i den anden ende, vagter vi. Ja, det er der også, ja. Det er. Sådan der. Nu ved det, vi er. Og nu kommer der bare en masse, så du skal bare skyde alle, du ser. Åh, shit. Kunne I lige... Dø. Lige dø her. Thank you very much. Oh shit, jeg nåede lige at spise min snacks. Oh shit, han kommer sgu da der. Okay. Jeg skal også lige... ja, jeg skal også lige have noget ved her. Jeg trækker mig lige lidt tilbage. Spørger de her mig? Ja. Ja, altså, når vi er ude herfra, så har vi et checkpoint der også. Så kan elevator det her, ikke også? Jo, skide godt. Skal lige teste. Veldig nice. Kan vi ikke bare løbe den her vej? Tror vi skal løbe. Nej, vi skal mod en gul prik. Men vi har jo lidt liv. Eller et liv. Og vi må godt dø en gang, når der sker noget. Åh, shit, nu skal vi så skade en del. Lige springer ud det her i luften, måske. Lige godt sådan der. Der er så nogle af dem, der skal have alt for mange skud. Det er fordi, du skal bare gå efter hovedet, så alle de one-shot i hovedet. Ja, yeah, I know. Men hvis man har knocket dem... Det er rigtigt, altså... Så er det nogle gange lidt sværere at... Åh, shit. Hvor er det fra? Go! Og op ad trappen hurtigt. Thank you. Det er en stige. Det er en stige. Op ad stigen hurtigt, undskyld. Jeg kan godt være, at I skal skyde helikopteren, så... Badabadabadabadab. Det er en lang stige, det her. Jeg går ind først. Så finder man kontroller. Og så skal du bare lige ind. Yes. Og du tager den der vej. Okay, smart. Jeg kan ikke lige gå op ad stiger. Nej, det er ikke ret. Jeg ved ikke, om man får politiet efter at flyve ind over der. Det kunne være sgu da være. Nu fie... Har du et faldskærm? Yes. Okay. Problemet er bare, at du skal være i helikopteren, før den gider. Jeg lander hernede nu, og så... Ah, fuck, en vindmølle. Ui, det var close. Hvorfor lander du også blandt alle vindmøllerne? Det er fordi, det her, du vil lande jo. Jamen, jeg kunne da godt have fløjet et andet sted. Jeg holder lige her. Men hvad hvis jeg bare brav? Man kan ikke bare brav ned med en faldskærm. Nej, det giver ligesom sig selv. Du spawner lige siden af. Skide godt. Velkommen til. Jamen, det var meget nemmere, jo. Det er faktisk rigtigt. Bare du ikke hopper ud igen. Kan vi klare den på hardkill? Det kan vi godt. Det kan vi godt. Ikke sikkert first try, men så kan vi bare bruge lidt forsøg på det. Selv at hejse, det er heller ikke så langt. Folk de skader bare lidt meget, det skal man bare lige være opmærksom på. Den her ser så godt ud her. Hvad er der ellers? Ej, jeg tror, der, den ser god. Den kan jeg godt lide. Der kom fandme en traktor. Øj, den var strong, mand. Det var den. Hvordan der jyde, det er sgu ondt, at de bare går imod mig. Hvad er det for noget? Nice. Vent, man kan ikke få politiet på sig det her, eller? Nej, så du skyder bare løs. Det er svært at ramme præcis i sådan en fart her. Nu er fint. Jeg skulle reload. Det gør du på R, ikke på F. Folk, du skal skyde. Jeg kommer folk, du skal skyde herovre. Men jeg satte silencer på den her. Den lyder ikke silence. Nej, det gør den ikke, men endelig lige opdager det ikke, hvis du skyder. Altså, hvis du... For de ser dig jo, men... Ellers. Han død. Han død. Det, man skal have det sidste, det er nu, det er lige dig. Det kan jeg allerede se nu. Jeg kan se dig. Ja, der er... Jeg kan også godt se dig nu, jeg kan ikke se det elevator. Der er ret mange fjender, og de skader ret meget, fordi vi er på hard. Ja. Jeg skal ikke... Godt, hvad jeg lige skal gå, fordi de ved godt, vi er her, så skifter jeg lige til den her. Hader, når man ikke laver headshot. Ja, jeg har seriøst brugt det hele magasin på en, og han er ikke død endnu. Det er rigtig nok. Han står bag en kasse. Peak. Thank you. Jeg har seriøst skudt fucking mange gange bare med her. Og jeg ved, ham derovre? Ja, ham der lå ned eller ja, noget. Ja.
her, hvor det er også her, vi startede her, Astrid. Men kan vi ikke hoppe ud igennem her? Det ved jeg ikke, om der er en fordel, men... Det kan du jo godt. Nej. Det er ultimate low ground. Det er det faktisk. Det er bare det. Pik, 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 pik. Tak. Ja, okay. Ups. Ja, man skal passe det på. Jeg skal blive oppe. Ja, det er måske en god idé. I stiller mig her. Hvordan ser man armoret? Ja, det er det blå. Skal det være lyseblå? Ja, ja. Hvis den er mørkeblå, så... Ham derovre, han gider bare ikke at dø. Han er død nu. Okay, så jeg skal have nyt armor på, siger du? Ja. Jeg ved ikke, hvor meget du har, fordi du kan ikke holde så forfærdeligt meget, når man ikke er så høj level. Men det er bedre end ingenting. Jeg ryger bare ret hurtigt igen, så det er sådan, når, man skal... når du er færdig med et hej, så er det en god idé lige at fylde op. Jeg ved ikke, hvornår jeg sidst har haft arbejde på. Arbejde? Hvornår sidst har arbejdet? Det er ingen idé. Jeg fylder vel op hver gang, ikke? Når jeg køber fuldt. Nej, så ikke ekstra armor. Du starter med fuld armor, men du fylder ikke op. Åh, shit. Der er ingen derovre. Men der var også en fjende derinde. Åh, shit. De skyder mig igen. Åh, shit. De skyder mig sådan lidt igennem. Det har jeg ikke bedt om. Jeg kan da på, du er Gucci. Yes, very nice. Vi skal længere ned. Jeg skal lige hurtigt spise. Okay. Jeg er virkelig dårlig til at komme ud af det der Q-mode. Ja, det er lidt bugt. Gør vi sådan her. Tager vi sådan her. Der er ret mange derinde. Hold da, jeg tager lige en minigun. Så tager jeg sådan lidt gang her. Det er lidt nemmere. Der er også nogen nede endnu. Fair fucking play. Og sådan en derovre, han er død nu. To tilbage. Jeg dør ham. Okay, det gør jeg ikke. Oh, hvor er kill. Nå, skal vi bare tilbage igen? Ja, nu skal vi op til sådan et... det er lige dig, det her, Nufi. Det kan du godt lide, det her. Det vil jeg love dig for. Se, det her, Nufi, det er lige dig. What is me? Så kan du sådan en maskine her, så tager du lidt en af de andre. Jeg kan ikke løbe. Nej, du skal trykke E hen ved den, og så... Det er lige jeg dig. Tror ikke, jeg tror ikke, jeg kan bruge den. Jeg tror ikke, jo, det kan jeg godt. Så skal du bare holde musen inde og smadre alt, du ser. Så er det ind, så ikke? Jo. Åh. Oh. Det her, det føles godt. Bare, alt skal bare dø. Og det er satisfying at skyde, hvad hedder de? Helikopteren? Jo. Nufi, jeg kom til at smadre... Nej, what? Jeg smadrede min egen bil! Nej, hvad laver jeg? Det er nice. Det er dumt. Det er voldsomt dem, der går ud af bilen. Og de bare ser alt, vi sprunget i luften, så tænker jeg, at de går ud af bilen. Og står op og skyder. Jeg tror også bare, jeg havde valgt at køre den anden vej. For ja, det tror jeg også, jeg havde. Jeg ved ikke lige, hvad de tænker. Nej, derovre. Hvor han ender om der? Det er han. Hvordan overlevede han det der? What the fuck? Veldig nice! Det var det heist. Det var ikke så svært. Hvorfor tager setupet så lang tid? Jamen, det er jo fordi, at det skal jo være sådan, at... Det er lidt, altså, hvis bare var et heist, og man fik så mange penge, så vil det gå for hurtigt. Så der skal sådan lidt noget til. Men det er også et af de sådan korteste heist, altså selve heistet i spillet. Men, men det er en fin lige sådan lige at starte på, når man lige skal i gang med noget heist igen i hvert fald. Jeg synes, han er lidt Ole Henriksen, ham der. Gør han, ikke? Ole Henriksen. Ole Henriksen. Ja, lige på hans ryg her. Nå. Lille, jo, det gør han. Lille sushi roll, ja. Bare lige smile lidt, så skal han lige stå en flikflak. Så er det Ole Henriksen. Kan jeg skyde ham? Det kan du ikke, desværre. Men jeg tænker nok, det er noget, du vil spørge om. I'm supposed to be giving a speech somewhere. Han er hold i nakken, ham det. Så er der Monetos. Uff. Ja. Det betaler næsten lige for den der, du købte den der, hvad hedder den? Op en, ja, tonne mig taler. Og jeg tror også, du får også sådan 50.000 ekstra, tror jeg. Eller 100.000 ekstra, eller hvad det er, jeg ved det ikke. Fordi det er først godt, du har klaret det. Jeg står og ryger, og du er selvfølgelig ikke i min session, det er rigtigt. Jeg står bare her og ryger for mig selv. Skide godt. Det gør jeg også. Ja. Ej, hvor hyggeligt. Ja. Men det var simpelthen det første heist. Og så er der jo... Så dart? Altså, vi er ikke engang i ikke samme session, jo. Vi er samme sted, men vi er ikke i samme session. Kan man gå ind? Det kan man godt.
Ja, det var det første heist i hvert fald, og så er der to mere i sådan en serie heist. Det kan vi prøve en anden dag måske, hvis det var noget. Helt sikkert. Vældig nice.